16. december, og vi skal simpelthen tale lidt om, hvordan det er med tørt hår her til vinter, og måske tør hovedbund. Jeg vil fokusere mest på det her med tør hovedbund, for jeg ved, at der er virkelig mange, der har det her problem, og det er også et problem, jeg selv har haft. Men jeg har sådan prøvet mig lidt frem og prøvet nogle forskellige ting, og nu tror jeg lidt, jeg har fundet noget, der fungerer rimelig godt for mig. Så ja, selvom det kan være sådan lidt nederen at tale om, så er der jo rigtig mange, der lider af skæld, sådan især vinter, fordi alt bliver bare meget tørre om vinteren. Og jeg gjorde også selv, da jeg var yngre, led jeg faktisk en del af skæld, synes jeg i hvert fald, så vidt jeg husker det. Og nogle gange føler jeg stadig, at jeg kan få en lille smule, men ofte så har jeg bare sådan en tør og kløende hovedbund. Så ja. Og jeg har selvfølgelig sådan prøvet en masse forskellige shampooer, der ligesom skulle gøre godt for alt sådan noget der. Jeg tror kun, jeg har prøvet sådan to stykker eller sådan noget, der faktisk virkelig var gode til det. Men nu har jeg fundet et produkt, som er helt perfekt. Og det er nemlig den her lille flaske, jeg vil tale om her. Det er Tea Tree Oil. Og jeg har måske ikke hørt om det før, men ja. Jeg havde engang en skældshampoo, som var købt i Matas, som var fra det samme mærke som den her Tea Tree Oil. Det hed Australian Body Care, og det var bare en shampoo med Tea Tree Oil i. Og jeg følte faktisk, at det var en shampoo, der hjalp rigtig, rigtig godt med, ligesom sådan, min hovedbund ikke skulle være så tør og kløende, og måske ikke have skæld og sådan noget. Så jeg undersøgte det sådan lidt, og så kan man jo lige så godt bare købe en normal Tea Tree Oil og bruge den i sin shampoo, man har nu, eller hvad man nu ellers kunne finde på. Så måden, jeg simpelthen undgår det her med sådan at have tør hovedbund, det er især lige heroppe ved sådan min skældning lige oppe ved panden, at jeg som regel er tør. Men så simpelthen, hvis jeg føler, at jeg er tør, og det føler jeg ret ofte nu her, hvor det simpelthen er så koldt, så tager jeg noget af den her Tea Tree Oil og masserer den sådan ind i min hovedbund. Og så lader jeg den måske sidde sådan 10 minutter, og så går jeg i bad og bruger shampoo og det hele, og så skyller den ligesom ud. Jeg må indrømme, at jeg har prøvet at undersøge det og sådan noget der, men jeg er ikke helt sikker på, hvordan Tea Tree Oil egentlig virker. Men det vigtigste er jo bare, at det virker. Og jeg føler bare, at min hovedbund har det meget, meget bedre bagefter. En anden ting, man også kan gøre, det er selvfølgelig bare at blande det direkte i sin shampoo. Og ja, så putte det i håret, ligesom man normalt vil gøre med shampoo. Og det har jeg også brugt, men jeg ved ikke. Jeg føler, en anden metode virker lidt bedre for mig, men det er jo op til en selv, hvad man synes. Og udover det, så kan den her Tea Tree Oil bruges til så mange andre ting. Jeg plejer måske at bruge en lille smule, hvis jeg har urenheder eller et eller andet, og så udtørrer den jo ligesom det. Så den kan virkelig bruges til mange ting. Jeg kan simpelthen ikke sidde og ramse dem op her i den her video, men der er så mange anvendelsesmuligheder ved den her. Og den her flaske, altså det er jo ikke en, du bruger op særlig hurtigt, så der er også bare virkelig, virkelig meget i. Og den var jo ikke særlig dyr i forhold til, hvor meget jeg egentlig får ud af den. Så ja, hvis der er nogen af jer, der sidder og synes, I har sådan et kløe i hovedbunden, skæld, et eller andet i den stil, så vil jeg helt sikkert anbefale den her linje, som hedder, eller det mærke, der hedder Australian Body Care. Jeg mener, at alle produkterne er med Tea Tree Oil. Det er lidt svært at sige mange gange. Men ja, super, super gode. Jeg brugte i hvert fald den der shampoo, og den var jeg rigtig tilfreds med. Nu er jeg så bare begyndt at gå over til den her, for jeg synes, jeg får lidt mere for pengene ved den her, fordi den kan bruges til så mange andre ting også. Så helt sikkert noget, jeg vil anbefale at gå ud og købe. Så jeg håber virkelig, at det her tip kunne hjælpe nogen af jer derude. Og husk at se med igen i morgen. Hej, vi ses.